I dag så skal jeg vise jer, hvad der er på min iPhone, og det er simpelthen fordi, at jeg har fået en del nye apps siden. Jeg synes ellers bare, at vi skal komme i gang, for jeg har sådan noget 89 apps, har jeg lidt fundet ud af. Det er lidt vanvittigt, så yes. Hvis vi starter, så har vi min låseskærm, og det er egentlig bare sådan et palmebillede. Okay, så kom ind på startskærmen, og den er fuldstændig messed up i forhold til, hvad en normal iPhone er, når man får den. Fordi jeg har rykket fuldstændig rundt på appsene, men det kommer I til at se mere af. Men jeg har bare hver Facebook, Mail, App Store, Chrome, Fotos. Vi siger jo Cam, Vasco Cam, Noter, Spotify, beskeder, telefon, WhatsApp, indstillinger, Whitegram, Instagram og kamera her på starttiden. Og jeg ved ikke, hvad vi skal gå ind på, vi går ind på Vasco Cam. Den her app, det er den, jeg bruger hver evig eneste gang, jeg skal redigere billeder til min Instagram. Okay, I kan se her. Der er mange ting, der ikke kommer med i det til Instagram, lad os sige det på den måde. Hvis du ved, hvordan jeg redigerer dem sådan rigtigt, så har jeg en video på det, som jeg vil linke i beskrivelsesboksen. For neden har jeg de tre apps, jeg bruger allermest, og det er Twitter, Snapchat og Messenger. Jeg bruger faktisk rigtig, rigtig meget Twitter, og hvis I har Twitter, så må I meget gerne gå ind og følge mig og lave alle mulige underlige shit derinde nogle gange. Altså, ja. Så kommer vi over på næste side, og jeg har sådan, nu lige tal, matematik, 12 mapper cirka med, ja, resten af appsene her. Den første mappe hedder YouTube, der har jeg Memo, Subcount, Studio, Pages og Epoxy. Subcount, der kan jeg se, hvor mange subs jeg har lige nu. 12.350, det er så ret nice. Så har vi skole, som vi desværre er kommet tilbage til, når den her video er kommet op. Der har jeg Intra, Oversæt, Ordbogen, Lommeregner og OneNote. Og jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg skal bruge Intra her på efterskolen, men jeg har den stadigvæk. Næste mappe hedder Health, though. Og der har jeg Clue og Sundhed. Og Clue, det er så man kan sådan tjekke, hvornår ens menstruationer skal være der. Man kan tjekke den. Jeg kan anbefale til jer piger derude at se den her video. Så har jeg en mappe, der hedder Gå Væk. Og det er sådan en irriterende app, som man ikke kan slette. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender dem, de er pisse irriterende. Kompas, Podcasts, Wallet, Tips, Games and Musik, Find, iPhone, Find Venner, oh Jesus Christ. Værdipapirer, videoer, iBooks, Watch, iTunes Store, Safari, påmindelser og kort. Og det er sådan nogle apps, jeg bare slet ikke bruger, seriøst. De kan bare ligge derop. Så har jeg kontakter, eller jeg har sådan noget seriøst deprimerende kontakter. To kontakter. FaceTime og kontakter er sjovt nok, det ligger derinde. Så har jeg en mappe, der hedder Hygge, og der har Netflix, Viaplay, YouTube og TV-tid. Jeg har prøvet lige at overveje, hvor mange folk, der har uploadet noget, jeg ikke har tjekket endnu. Ja, skide godt. Nå. Så har jeg en mappe, der hedder Banken Stuff. Og der har jeg mobilbank, MobilePay, mobilporto, e-box, WeShare og Valuta Plus. Mobilbank bruger jeg til at tjekke, hvor mange penge jeg har tilbage på min kort. Ikke god idé at gå derind til sidst på måneden, fordi der står ikke ret meget. Mobilporto køber jeg sådan noget. Frimærker til at sende ting med, når jeg skal sende noget. E-box giver sig selv, det skal man, når man er over 15, så skal man have sådan en e-box, så man kan få post fra staten og lægerne og tandlægerne og alt muligt shit. Yes, MobilePay, min geniale opfindelse ever, man deler penge, eller man kan sådan sende penge til hinanden. Skide godt. Så har jeg en app, der hedder WeShare, og som I kan se, den minder lidt om MobilePay, men det er faktisk fordi, de hænger sådan lidt sammen. Man kan godt sige, WeShare, det er så man kan sådan. Hvis I kender godt det, hvor man lægger penge ud for nogen, folk skal låne penge af dig eller sådan noget stil, så kan du egentlig gå ind og få dem, så kan du opkræve din betaling derinde, så du kan sådan sige, jeg lægger det ud, og så er der min del, og det er altså det, du skal betale, og det er det, du skal betale. Så man sådan deler en betaling op, og så kan man sådan sørge for, at det kommer til en. Fuck, det gav ingen mening. Jeg håber, jeg forstod det. Den er mega smart, den er, hvis I burde virkelig tjekke den ud i hvert fald, hvis jeg har MobilePay. Næste mappe, Fotostørre. Det er nok den mappe, som de fleste gerne vil vide, når man går ind på sådan en her video. Og der har jeg pænt mange apps, så det forstår jeg godt. Jeg har Boomerang, InstaSafe og Layout. Boomerang og Layout, de er lavet af Instagram. Går ud fra? Yes. Oh, damn. InstaSafe, det var en app, jeg har, fordi jeg tror, jeg ved ikke, jeg fik det anbefalet, at jeg fik den. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Jeg har mange apps, jeg bare har, som jeg ikke bruger, men ja. Easy Eraser er pisse smart, hvis man nu har et eller andet, man gerne vil slette fra sit billede. Men uden at sådan beskære billedet, så kan man bare sådan slette det. Hvis du skal tegne på billedet, så det du tegner over, det bliver slettet. Det er mega smart. Caption Cleaner kan jeg virkelig anbefale, hvis man nu har et Snapchat, hvor at man har glemt at gemme det, før man skrev noget på det, så kan man sådan få slettet ens tekst på sin Snapchat. Ja, Afterlife. Så har jeg Square Ready, og jeg har Snok, og jeg har Blink. Og Snok kan vi godt lige gå ind på, jeg synes, de andre er lidt nederen. Oh, Jesus Christ. Okay, den her app, den går ud på, jeg har godt nok betalt penge for den og sådan noget. Men det, den kan gøre, det er, at den kan load dit Insta-feed.
Og hvis du for eksempel har et tema kørende eller noget i en stil, så kan du sådan tryk på add a picture, lad os se her. Passer det her billede ind for eksempel. Uden den uploader, det virker smart. Der har lige lagt nogle andre her ind. Okay, jeg har dem stadig ikke. Nå. Passer det her ind i mit tema, og så kan du se, om det passer ind i din feed, uden du poster det. Det er mega smart. Og blink, ved jeg ikke engang, hvorfor jeg har. Facetune har jeg, hvis jeg skal gøre noget videre i billedet. Ligesom, det er egentlig sådan et tool, man bruger til at gøre tænder videre med, men man kan også bruge det til at gøre vægge eller andre hvide ting videre med. Skidesmart. Så har jeg PicMonkey og PicMonkey. Jesus Christ, hvis nu jeg har noget rigtig længe, så ved jeg, at det er den app, jeg bruger eller det der program, jeg bruger allermest på min computer til at redigere billeder. Det er en hjemmeside på nettet, jeg bruger på min computer til at redigere billeder med. Den er gratis, men du kan betale, og så kan du få ekstra sådan features og sådan noget. Den har de nu lavet til en app, og jeg er bare så seriøst glad, fordi at der ligger seriøst bare alt herinde. Så hvis nu jeg har brugt PicMonkey, så kan I bare bruge det her, den her app. Jeg vil anbefale jer at downloade den. Man kan ændre alt, hvad man kan, ligesom på hjemmesiden. Temperaturen, den sidste app, jeg har i fotostof, den hedder Foodie. Så har jeg en mappe, der hedder Games, og jeg bruger faktisk nærmest aldrig nogle af de her spil, men jeg har dem alligevel. Fordi det er altid godt at have nogle spil, når man keder sig og vender sådan tidsfordriv, you know. Så har jeg en mappe, der hedder Games, og inde i Games, der har jeg Finger Champ, jeg har Fire på Stribe, jeg har Match Fast, jeg har Fire and Water Escape, jeg har Quiz... Jeg har Quiz Up, jeg har Festivalspil, jeg har Quizkampen, jeg har Heads Up, jeg har Word Feud, jeg har Stupid Test, jeg har Monthly, jeg har Hvad er jeg, jeg har Mad Libs, og jeg har Get Short, eller sådan noget, sige. Så har jeg tre mapper, der hedder Live, fordi jeg har sådan rigtig mange livsstils-apps, har jeg fundet ud af. Og jeg synes, det bliver lidt voldsomt at have det i én app, én mappe, så jeg er jo nødt til sådan en dækker op i tre. Inde i Live 1 har jeg mest noget mad og sådan nogle shoppe-ting, kan man godt sige det. Jeg har McDonald's, jeg har Just Eat, jeg har Asos, jeg har Tomatas, jeg har Kino, jeg har Depop, jeg har Zalando, og jeg har CLK Mobilskrab. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har det. Nå, og så har jeg Poliwog, og jeg har Herningsenet, og jeg har Bitemoji. Bitemoji, tror jeg faktisk, så ikke emoji. Der står Bitemoji. Så har vi mappe nummer 2, som er Live 2. Der har jeg UV Index, jeg har DMI Vær, jeg har DSB, jeg har Rejseplanen, jeg har TripAdvisor, jeg har Hotels.com, jeg har Travel Market, jeg har Plugs, jeg har Worktime. Jeg har ud af, jeg har kalender, jeg har huskeliste. Og det er sådan noget, hvis man nu... Det er sådan transport- og rejsemappe-agtigt, vil jeg sige, der mest ligger herinde under. Så har vi Live 3, og det er mest noget sociale medier og alt muligt underligt. Ja. Der har jeg Urban Dictionary, og der synes jeg, det er nogle gange er skide sjovt at gå ind på og se, hvad er dagens ord, for eksempel. Og hvis nogen ikke skal vide, hvad Urban Dictionary er, så er det sådan noget, det er en ordbog skrevet af brugerne selv af noget i den stil. Og det er bare, det er fandme sjovt. Især at søge på ens navn, så får man virkelig nogle mærkelige tanker. Så har jeg Wattpad. Anyways, fanfiction er mit liv, eller noget der stil. Så har jeg We Heart It, hvilket jeg stort set aldrig nogensinde er inde på, men jeg ved ikke lige hvorfor, men den ligger stadig. Jeg har Pinterest, jeg har Whisper. Whisper er noget af det freaking sjoveste at gå ind på. Der kan man sådan læse folks, hvad kan man sige, confessions. Og indrømmelser, kan man sige det? Det lyder, jeg kan ikke huske, om jeg har nogen herinde. Jeg har sådan nogle deprimerende nogen. Oh my god. Ja, okay, Pernille. Hvornår lagde jeg det op? Fordi 9 måneder siden lagde jeg det her op. Most of the time I feel alone and forgotten, og sådan, så fundet det her billede selv. Hvis man har nogle ting, man gerne vil ud med, men man ikke vil ud med det alligevel, så kan man lige gå ind på Whisper. Så har jeg en app, der hedder Winch Post, og det er, hvis man går rigtig meget op i sin Instagram, hvis man er like-hunter, man er sådan, åh, jeg skal have mange likes, og flest mulige folk skal bare se mit billede og sådan noget, så kan man gå ind på den her, så kan man så se. I dag er det bedste, at jeg poster klokken 5:30, klokken 8 og klokken 8:15. Der er mine følgere, altså jeg, I er mest aktive inde på Instagram der, så der er der størst mulig chance for, at mit billede bliver set. Så har jeg nogle apps hernede, jeg ikke rigtig bruger, men jeg har dem stadigvæk. Jeg havde dem på, jeg brugte dem på et tidspunkt, og nu har jeg, bruger jeg dem ikke rigtig mere. Følger plus det, så man kan holde øje med, hvem unfollower dig, hvem følger dig, og har du nogle ghost follower, har du nogle spøgelsesfølgere, har du hemmelige beundrere, har du nogen, der blokerede dig, altså alt sådan noget. Alt sådan noget. Så har jeg 5.000 likes, og hvorfor har jeg den app? Prøv på at komme i tanke om, hvordan fanden den er kommet ud på min telefon. Ikke en app, jeg bruger i hvert fald. Og så har jeg Text for Likes. Det brugte jeg på et tidspunkt. Men jeg føler ikke rigtig, det virkede, så jeg synes, jeg stopper med at bruge den. Jeg har stadigvæk appen. Nå. Så har jeg en app, der hedder BuzzFeed. Jeg har Shazam. Jeg har Jammer. Jeg har Dream Days. Og jeg har Timehop.
Og BuzzFeed er noget af det sjoveste, i hvert fald quiz-sektionen. Jeg kan rigtig godt lide BuzzFeed. Der er nogen, der hader BuzzFeed, andre elsker BuzzFeed, og jeg er en af dem, der elsker BuzzFeed. Det var faktisk alle mine apps. Jeg håber, at I fik inspiration for den her video. Jeg får selv mega inspiration omkring, hvad det er, jeg skal have på min telefon. Ved at se sådan nogle her Watson iPhone-videoer. Så jeg håber også, at I fik lidt inspiration, og jeg håber, at I måske går ned og downloader nogle nye apps nu her. Og hvis I vil se, hvordan jeg redigerer mine Instagram-billeder, som sagt, så kan I finde et link til en video, hvor jeg har vist det i beskrivelsesboksen. Hvis I kunne lide den her video, så husk at give den et like. Og jeg håber, I har en rigtig, rigtig skøn dag. Og så ses vi igen i min næste video. Kys, kys.